Kent, jeg er din far. Det passer ikke. Nå, du står og tager tøjet af. Det vil jeg også gøre, hvis jeg var dig. Det kan du lige tro, mand. Helt sikkert, okay? Det er bare det, man skal huske, ikke? Når man er politibetjent, skal man bare tage tøjet af. Det passer ikke. Jo, det gør man. Det er rigtig nok. Skal bare Så gøre vil det. jeg også tage mit tøj af. Det er lækkert, for jeg skal til brunch med Bjarne. Ikke Bjarne. Ja, Og mig og Bjarne, vi er jo gamle venner fra bordtennisklubben. Au! Hvad fanden i helvede laver du? Hej. jeg tager lige min bukser en gang. Shorts. Kan du ikke lide dem? Nej, egentlig ikke rigtigt. Må jeg tage røv i dem? Ej, men hvad laver du? De er alligevel nice. Jeg har tegnet en tegning. Det er et 12-årigt barn med Parkinson-syge. Det ligner dig. Det er jo mig, det der. Er det ikke? Jo, det er. Ej, det var fandme nederen. Nå, nu tager jeg mit bælte på. Jeg har smartids med den her tegning, der viser lige til chefen. Han er